dag er det Astrids fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig. Tak skal du have. Tak, og du kommer med kaffe. Hvad tid kommer familien så og fejrer dig? Der kommer ingen familie. Nå, nogle veninder så, eller? Nej, det gør der heller ikke. Der er ikke mange tilbage. Der er kun mig. Det er noget værre noget, at børnebørnene ikke engang kan komme og fejre dig på din 80-års fødselsdag. Jeg har ingen børn, og jeg har ingen børnebørn. Jeg er helt alene. Men der er jo bingo senere, og det plejer du at være god til. Ved du hvad? Min afdelmand og jeg, vi havde ingen børn. Jeg prøvede dog at blive gravid. Og det blev jeg så også, men dengang der var jeg meget ung. Jeg var 16 år, og det var ikke velset, at en ung pige på 16 år og ugift var gravid og skulle have et barn. Så det medførte jo ulovlig abort. Vil det sige, at du fik en ulovlig abort? Ja, nu skal du høre historien. Det var ironisk nok en smuk forårsdag. Det er jo længe siden. Ja, tak. Jeg har noget, jeg godt vil tale med dig om, Asger. Det er noget, jeg måske tror, mine forældre godt kunne blive ret sure over. Nå, du kan fortælle mig. Asger, jeg er gravid. Har du været til lægen? Ja, det er bekræftet alt det der. Hvad med din familie? Jeg ved ikke, hvad de synes om det, men jeg har ikke sagt det. Hvad? Det kan du sgu da ikke byde mig. Du ved, jeg skal til USA om 3 måneder. Jamen, hvad vil du have, jeg skal gøre ved det? Jamen, Astrid, min fremtid er ikke her. Men Asger, det... Astrid, det kan jeg ikke. Nej, du kan ikke gå. Du kan ikke gå. Jeg var alene med et ufødt barn. Jeg var knust efter, at Asger havde droppet mig, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre af mig selv. Jeg turde ikke fortælle det til mine forældre, nu når jeg ikke havde Asgers støtte. Men jeg blev nødt til det, så jeg fortalte det til min mor en dag, min far ikke var hjemme. Hvad er det, du vil tale med mig om? Du ved, jeg er på vej til frisør. Drejer det sig om onkel Jespers fødselsdag her på lørdag, om du ikke ved, hvad du skal på? Nej, så langt er jeg ikke rigtig endnu i mit program. Jeg er gravid. Astrid, hvad er det, du siger? Må jeg spørge, hvem faderen er? Det er Asger, og det er helt sikkert. Jeg kommer også fra en okay familie. Så har du lidt af en smag. Hvordan har du det så? Jamen, jeg har det okay. Godt. Du har barnet fjernet. Du lægger dig syg, holder dig væk fra skole og kommer heller ikke med til familiefødselsdag på lørdag. Far skal ikke vide noget. Så det bliver ordnet, mens han er i London. Og så synes jeg heller ikke, vi skal sige noget til Asgers familie. Der er ingen grund til, at der bringe synd over dem. Mor? Bare rolig. Jeg kender en dame, som sikkert og fortroligt kan tage sig de her slags ting. Du skal ikke bekymre dig. Du lægger dig syg, og så er alt glemt. Jeg vil ikke have nogen abort. Vil du slå et levende væsen ihjel? Så er det nok. Jamen, er der ikke også alle mulige risici forbundet? Nu skal du høre, jeg skal ikke høre om alt dit æv der. Du kan flytte sammen med Asger og prøve at se, hvordan det er at være ung kvinde. Og så vil vi bare ikke have, at du er en del af vores familie. Nej, det er ikke eget. Du vil gå ned på dit værelse og have influenza, så glemmer vi alt om det her, om dine udtrykker.
her, min dreng. Der er noget, du må love mig. Aldrig undervurdere kærlighedens kraft, og du må aldrig lade nogen i stikken. De valg, du træffer i dag, det er nogen, der vil påvirke dig og din identitet resten af dit liv. Det vil jeg love dig.